Sup, Rob? Kan I mærke os derude? Er Greve i bygning i aften? Det bliver helt normalt. Det bliver ikke hverdag eller sådan en. Det er ikke en selvfølge, at vi mødes her i aften. Og I vælger at komme ud sådan en fredag aften. I kunne have lavet alle mulige andre ting. Som sagt, da jeg voksede op lige her rundt om hjørnet. Og Greve er ligesom sådan en. Et sted, vi drønner forbi, når vi skulle til Karlslund for at lave musik. Og det er fantastisk. Jeg føler virkelig, at jeg er hjemme. Så tak.